Windfence er et ERP-system, hvad kan man sige, sådan et full-service ERP-system med både lagerstyring og produktionsstyring, og vi kan også håndtere koncernregnskaber i Windfence. Mange bruger det som regnskabssystem, det er også integreret fakturering, og vi kan også sende elektroniske fakturer som PayPal og UOL til hele verden. En af fordelene ved at bruge Symantec, det er, at vi kan sende både UOL-fakturer, altså fakturer efter det danske format for elektroniske fakturer, og vi kan også samtidig sende elektroniske fakturer i PayPal-formatet, som er det internationale format for elektroniske fakturer. Og vi valgte Symantec, fordi at vi kunne begge dele på en gang, og at vi også kunne få den her tilbagemelding, som vi så gerne vil have til vores kunder, så de kan se, at en faktura er nået igennem. Jeg kan sige, at det er det, der er med til at gøre elektroniske fakturer niveauet bedre end bare at sende en pdf med en e-mail, at vi kan se, at fakturen rent faktisk er nået frem og er blevet modtaget den anden ende.